Okay, ja. Men jeg er jo klar med andengradsligninger, og jeg har lige hurtigt skrevet det helt op, og så forklarer jeg det lige. Så det vil sige, at den her ligning her, ax i anden plus bx plus c lige med 0, det er ligesom formlen for den, og der er ligesom de her a, b og c, som er vores konstanter. Og der er sådan i den her andengradsligning, der kan a aldrig være 0, fordi at, det vil jo ikke gå op, hvis 0 x i anden, det vil gøre, at formlen ligesom bare gav 0. Yes. Så er der sætningen, det er ligesom det her d lige med b anden minus 4 ac. Og det gør ligesom, at der er 3 forskellige udfald, det ligesom kan være. Så det kan ligesom være, at 0 er større end d, og det gør ligesom, at man ikke kan regne den ud, så man siger bare L lige med ø, så kan d være lige med 0, og det gør ligesom, at formlen hedder sådan her x lige med minus b divideret i 2a, og så hvis nu her, at d er større end 0, så hedder den ligesom x i anden minus b, og så er det enten plus minus, så der er altså 2 løsninger. Hvad plus minus, det her kvadratroden af diskriminanten divideret i 2a. Og så nu vil jeg lave beviset her. Så vi har som sagt ax i anden plus bx plus c lige med 0. Så det vi gør her til at starte med, det er, at vi ligesom lægger 4 til på dem alle sammen. Så vi skriver lige her 4a, trykker gange her. Så den hedder 4a i anden, og så x i anden plus 4a bx plus 4a c lige med 0. Så det næste vi gerne vil, det er ligesom at få 4ac over på højre side her, så vi ligesom kan få lavet den her. Så vi fræktrækker 4, ac. Så den hedder nu 4a i anden, x i anden plus 4a bx, og så hedder den så her lige med minus, fordi vi rykker over på den anden side, så bliver det til minus 4ac. Så gør vi igen det her i den næste, for ligesom at kunne få den her, så lægger vi b anden x, b anden ja til på begge sider, så den hedder det her, så den hedder 4a c, nej 4 og så x i anden ja plus, og så er det så plus de her b i anden plus de 4 a bx, og så er det jo så her lige med de b i anden minus 4 a c. Så nu har vi altså den her, som vi har herovre, sætningen her. Så det vi gør her, det er, at vi laver kvadratkonvertering her nedenunder, så vi ligesom tager kvadratroden af de 4 ac i anden, nej 4ax, og så bliver det ligesom til 2ax plus de her b, og så i anden, det kommer så herop. Ja. Så nu er der jo som sagt de her 3 løsninger. Så den her, som sagt, så bliver det jo, det kan aldrig nogensinde give et tal, fordi det er ligesom, når 0 er større end d, hvis du forstår. Ja. Og så hvis 0 er her, så kan man tage ligningen, og så er det jo det her med, at man skal rykke det over på den anden side, så man ophæver den ligesom her. Og så gør man jo så det, at når man rykker den over på den anden side af lighedstegnet, så bliver det så til minus b. Så det vil sige, at den kommer til at hedde x er lige med minus b divideret i de 2a her, fordi at x'et det er jo ligesom her. Og så det sidste her, det er jo så, når 0 er større, og det er jo ligesom det samme princip, at man ophæver den her, og så får man rykket minus, man får rykket, så det bliver til minus b, og så laver man ligesom den samme her, som der så det er x i anden
og så er det jo så lige med de her minus b, og så kan det jo enten være plus eller minus, og så er det kvadratroden af d divideret i de 2a. Ja, så det var mit bevis.